For godt en måned siden kom min søn til mig, fordi han skulle lave en opgave i skolen omkring, efter finanskrisen, om der var blevet mere angst og kriser i befolkningen. Og det sagde jeg ja til, det tror jeg helt klart, der er. Og grunden til, at jeg tror det, det er fordi, at vi mennesker ofte identificerer os med vores ydre værdier. Og det, der er rigtig vigtigt, det er at kigge på, hvad er det egentlig, man identificerer sig med i sit liv? Er det nogle ydre ting eller nogle indre ting? Fordi hvis man lægger sin identifikation i, hvor mange penge jeg har, eller hvilken bil jeg kører i, eller hvilken job jeg har, så er det jo klart, når der kommer en finanskrise, og man begynder at miste nogle af de ting, så falder ens værdier. Men jeg tror, det er meget vigtigt at have nogle indre værdier, som hvad er det, jeg kan bidrage med? Hvilken forskel kan jeg gøre i den her verden? Hvordan kan jeg påvirke andre til at blive gladere, eller hvad det nu kan være? Så man måske i virkeligheden interesserer sig mere med nogle indre værdier end nogle ydre værdier.